Hej og velkommen til. Det er faktisk rigtig kedeligt vejr. Det er december, og det er gråt, og det er helt perfekt vejr til at lære at male noget nyt. Og det var ikke så lang tid, så skal jeg undervise med et kursus, der har himmel og hav som tema. Og i den forbindelse, så tænker jeg, at det kunne måske godt være, at jeg lige skulle øve mig lidt. Fordi selvom jeg er god til det, så er det faktisk ikke så tit, jeg maler det. Og jeg starter med at gøre hele min papir vådt. Jeg har sat sådan noget tape på her, jeg fik en af mine tidligere kursister, som jeg var for at prøve at lege med det. Og det er altid en god idé lige at køre efter, og lige tjekke, at det rent faktisk sidder fast hele vejen hen, ellers så giver det sådan nogle sjove buler. Og jeg ser, enten er det min pens, eller så er det mit vandglas, og jeg har mistanke om, at det er mit vandglas. Men noget af det er i hvert fald ikke helt rent. Der kommer, jeg tror ikke, man kan se det på film, men der kommer sådan noget gråt snask med op. Og ved I hvad, det gør jeg ikke særlig meget, fordi det jeg har tænkt mig at male i dag, det er simpelthen en lille strandkant. Jeg har altid elsket at gå ned ved stranden. Og det der med sådan at være lige der i vandkanten, hvor man sådan kan se igennem vandkanten, men stadig se, hvad der er nedenunder. Det har altid fascineret mig. Og det jeg gør nu her, det er først, jeg væder alt mit papir. Fordi det, der bestemmer, hvor akvarelmaling det bevæger sig hen, det er simpelthen, er der vand, eller er der ikke vand. Hvis der er vand, så vil din farve altid kravle hen imod vandet. Og hvis der ikke er vand, så bliver din farve der, hvor du sætter den. Og nu har jeg gjort hele mit lille lærred. Jeg har ikke gjort det så stort. Det er bare sådan et træ, jeg har taget her, fordi jeg har ikke så god tid i dag. Nu har jeg simpelthen gjort alt det, jeg gerne vil have malet vådt. Jeg har ikke tænkt mig at bruge særlig mange farver på det her. Jeg har sådan en dejlig, nu skal jeg lige have blandet her lidt ved siden af, sådan lidt blå sort. Og det jeg gør egentlig, at jeg tror egentlig bare, at jeg trækker nogle streger igennem det her. Det er sådan lidt på slum, det jeg laver i dag. Og det kan nogle gange gå rigtig godt, det kan nogle gange gå rigtig skidt. Det er sådan lidt det er jo lidt det sjove ved akvarel, men jeg ved sgu aldrig rigtig helt, hvor det bærer hen af, medmindre man har en lidt fast plan og følger den. Det har jeg ikke i dag. Og man starter med de nederste lag. Og jeg har faktisk tænkt mig at efterlade mig sådan nogle lidt mere lyse partier her. Jo tættere jeg kommer fra forgrunden, jo større har jeg tænkt mig at lade de her lyse partier være. Fordi det, der ligesom samler det hele til sidst, det er, når man putter meget mørk farve på. Det er ligesom den mørke farve går op og giver hele kontrasten, der får det hele til at se rigtigt ud. Men det kommer først til sidst. Så med akvarelmalerier, der har man altid sådan et langt stadie, hvor at det godt kan se lidt mærkeligt ud. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg forsøger faktisk allerede nu at påvirke, hvor min farve kravler hen, i forhold til, at jeg egentlig godt vil have det til at lave nogle små bølger. Og små bølger, nu laver jeg lige en, der er lidt tydelig her, kan laves ved, at man laver sådan nogle bladformer her. Sådan lidt, eller ruderformet, eller hvad man siger. Det er sådan en måde, man lige kan snyde lidt på, at det går i den retning, man vil. Og lave de her flade bølger. Men ligesom at få nogle former af til at starte med. Jeg vil godt også lige undskylde min stemme. Jeg tror, jeg er ved at fange et eller andet. Jeg har det fint med min stemme. Den lyder som om, jeg har været på bodega hele aften i går. Det har jeg altså ikke. Det er simpelthen bare snyd. Jeg har fået alle symptomerne uden alt det sjove. Så. Nu når vi jo så hernede, jo tættere jeg kommer på mig selv, jo mere vil jeg jo egentlig godt kunne kigge ned i vandet. Så jeg tror, jeg efterhånden jeg begynder at kravle hen og lave et farveskifte, sådan så man kan se. Jeg tænker enten noget sandbund, eller nogle småsten, eller muligvis egentlig bare begge dele. Jeg tror, det kan være med. Kan I se, hvad der sker her? Der har simpelthen sket det, at har mit papir simpelthen ved at være tørt for mig. Så lige snart jeg putter vand på, kan I se, hvordan farven den bare vælter ud. Den kravler simpelthen hen, hvor der er vand. Så det man lige gør her, det er sådan lige at putte simpelthen bare mere vand på. Så kan man redde det igen. Nu tror jeg skifter over til sådan lidt mere sandfarvet bund. Og så se, den gammel farve, jeg har her, er for nær til at skifte den ud, så længe den stadig kan opløses i vand. Nu begynder jeg simpelthen at få blandet noget af den i. Og det er noget af det, som de fleste første gang jeg leger med det her vil finde rigtig besværligt. Det er at lave en ordentlig sandfarve. Det er faktisk svært. Der er ikke sådan nogle af de der farver, der følger med og sådan noget. Altså, man skal lige lære at få blandet det sådan lidt rigtigt. Og nu vil jeg ønske, at jeg var lige så meget grejnørd, som de fleste andre, så jeg kan huske, hvad mine farver hedder. Det har gjort det lidt nemmere for jer, men det kan jeg simpelthen ikke. Burnt ombre eller sådan noget, tror jeg nok noget. Det er sådan helt andet i den dur.
Så jeg begynder at give det sådan et hint heroppe af. Altså jeg lægger den her sammen med den blå, og det var altid sådan lidt spændende at blande blå og gullige farver. Det har det med at gå hen i det grønne, men når det er vand, så gør det jo faktisk ingenting. Altså det er ret lyst heroppe i hjørnet, men jeg kan faktisk godt lide det, fordi solen har det med at komme ind ude fra vandsiden, når man kigger ud over. Det er i hvert fald det, jeg gerne vil have her. Fordi så tænker jeg også til slut, så vil jeg også lave sådan noget småt blink på vandet. Og det har jeg nogle forskellige metoder, man kunne gøre til. Vi har jo godt have gjort det allerede fra start, ved at sætte sådan noget masking fluid på. Det er sådan en slags viskeleder ting, man kan putte på, der bliver sådan en lille gummidut. Og så når man er helt færdig, så nu fik jeg lige rørt, mens jeg havde vand på penslen, for at se, det giver nogle sjove figurer også. Det er faktisk også noget, man kan opleve, altså hvis man putter salt på papiret. Men lige nu her, der kan jeg faktisk få lidt samme effekt ved at bare putte vanddråber på, der hvor det er lidt mørkt og lidt sjovt. Det kan jeg da godt lige få et par stykker af. Nogle gange så det med akvarel, det er også bare lege og se, hvad der sker. Jeg skal have gjort et eller andet med min sandfarve hernede, for jeg kan faktisk ikke særlig godt lide den. Og jeg tror, nu prøvede jeg lige med en brun at se, men jeg kunne ikke lide den brune, jeg fik fat i. Jeg skal have sådan lidt, en lidt kedelig brun. Nu prøver jeg med den her. Nu prøver jeg lige at dubbe i. Og det er jo også, man husker sandfarve sådan meget tydeligt. I virkeligheden så er den tit meget hvidt, når man er ude og kigge på det. Igen, jeg synes, den er hundesvær at fange, i hvert fald med de farver, jeg har her. Men det tager vi selvfølgelig bare som en udfordring. Så vi leger lidt med det her. Skal lige have arbejdet ind. Og lige nu her, der er det jo meget vådt i vådt. Nu synes jeg måske godt, jeg kan bruge lidt stærkere kontraster hernede. Så jeg tager den der blå fra før og arbejder det ud her og får simpelthen lavet nogle bølgeagtige former her. Og jeg kommer til sidst, så kommer jeg jo til at arbejde en hel masse mere med detaljerne. Lige nu, der er det bare sådan at få lavet noget, hvor man begynder at have en fornemmelse af, at det kunne godt risikere at blive vand, det her. Og meget mørkt, den jeg fik lagt på her. Og i stedet for, når man får lavet et eller andet, der er meget mørkt, eller man synes, har en forkert farve, i stedet for at prøve at hente den klassiske, som jo er god at have, nemlig et stykke toiletpapir, og prøve at dubbe det væk. Det bliver sjældent godt. Det er ligesom med alt andet i livet her. Det bedste, man kan gøre, når man maler, det er også at eje sin fejl. Det er den eneste måde, man lærer dem på. Og det bliver sjældent rigtig godt, hvis man prøver at skjule det, man havde lavet lort i. Og præcis det samme med akvarel. Så putter for meget farve på et sted, så gennemfør det og gør det hele vejen op. Det bliver simpelthen bedre på den måde. Og der er jo mange, der er lidt bange for at bruge stærke farver på akvarel, og det er en fejl. Nu skal jeg passe på her, fordi jeg ved ikke, om I kan se det, men det begynder simpelthen at blive meget tørt for mig heroppe, hvilket gør, at det ikke flyder nær så meget ud. Så nu tror jeg lige, at jeg skal have lagt noget her, der bare er vådt. Men jeg har heller ikke lyst til at ødelægge de strukturer, der faktisk var heroppe. De var faktisk meget fine, selvom de ikke var så tydelige. Men prøv at se her, hvor man kører op, og det bliver mørkt nu her. Det bliver nogle helt andre streger, der kommer meget mere sådan nubbrød. Kan gå ned og lege på en helt anden måde med papiret. Og det er faktisk ikke helt dårligt, så det leger jeg lige videre med her. Fordi det kan også noget, når man kommer længere væk i sit papir. Og noget egentlig sjovt. Jeg tænkte egentlig, at jeg ville have et lyst område her, men det er jeg kommet til at fuldstændig fjerne. Og hvis man har opdaget det, så kan man lave sådan, jeg plejer gerne at lave det som sådan en lille tutski. Og så fjerner man det. Det jeg skal huske på nu, det her, jeg får altså lavet mig nogle skarpe kanter, fordi jeg fjerner vandet. Det er en måde, jeg får det væk på. Jeg kan faktisk meget godt lide effekten her. Normalt så ville jeg have kørt over med en våd pensel bagefter for at fjerne det her, men det giver sådan lidt, nærmest lidt bølgesprøjtseffekt. Også fordi jeg har noget vand heroppe, jeg kommer til at lægge, der arbejder så op i noget farve, jeg har lagt derop. Som sådan set overhovedet ikke var min mening, men jeg kan egentlig godt lide effekten, så vi arbejder bare videre med det. Og jeg til lige lægge lidt mere farve på heroppe, fordi jeg understreger, at der sker et eller andet der. Lige. Og så fordi vi har jo bevidst her, er ikke så langt ude, at man egentlig kan se horisonten herude. Vi har bare taget sådan et udsnit af noget vand. Med den måde, man så alligevel giver det, hvad det her arbejde er, man giver det noget afstand på, det er at lægge de linjer, der ligesom går på tværs, der former de små bølger heroppe. Dem lægger man tættere på hinanden, jo længere man er væk. Og hernede kan I se, at der er lang afstand mellem de forskellige linjer. Og det gør simpelthen, at man alligevel får et perspektiv ind, også selvom man egentlig ikke har. Nu generer mig det her i midten, der er et eller andet, der ikke virker. Så nu gør det simpelthen vådt. Jeg maler med ren vand.
Og det eneste, jeg gør her, det er, når man maler med rent vand, det er, at man så går ind og aktiverer sin maling en gang til. Og så kan man arbejde videre med det vådt. Men du kan se, det ændrer det hele lidt, så man skal lige være lidt varsom, hvad man laver. Jeg kunne godt tænke mig, at der lige... Det er ligesom om, der kom sådan en bred streg midt i det hele. Det ved jeg ikke helt, men jeg synes, det skulle... Så nu har jeg fået lavet et tørt område der, kan I se det? Og det ikke flyder helt så fint. Det kan ikke så, der kommer nogle sjove streger der, men jeg har ikke tænkt mig at ødelægge. Jeg tror bare, jeg kører lidt ved siden af dem. Jeg laver de her sådan lidt bladformer. Der sådan... Og så lægger vi stregerne tættere og tættere på hinanden, jo højere jeg kommer op. Og det gør ikke nogen af dem er mere tydelige end andre. Her til sidst skal vi faktisk også male med nærmest sort, simpelthen bare for at få givet det noget ekstra struktur. Heroppe, der har det jo sådan set fuldstændig tørt nu, og det betyder faktisk, at jeg allerede nu kan begynde at lægge skygger. Fordi skygger, modsat så meget andet vand, så er skygger, de er skarpkantede, når det er vand overfladen. Så for at se bare, at man begynder at få, ja, det er simpelthen bare penslen lege lidt hen over papiret. Det der er vigtigt her, det er bare, at man sørger for ikke at lave noget på den led der. Fordi så vil det enten være en skygge fra en eller anden pæl, der stod heroppe eller sådan noget, men så skal man gennemføre det ret fint, for man ikke bliver sådan forvirret af, hvad det egentlig er, det skal forestille. Altså jeg også, stregerne, jo længere jeg kommer væk, jo mindre må det godt være, jo tyndere må det godt være. Jo længere jeg kommer op, og så når man kommer herned, nu er det stadig lidt for vådt her. Men så bliver stregerne her, de bliver bredere, og de bliver længere. Jeg trækker dem simpelthen længere igennem, inden jeg løfter. Jeg tror, jeg skal lege lidt mere med det op senere. Men det er sådan lige for at vise nogle af teorierne. Jeg tror, jeg godt vil have lidt mere kontrast nede i bunden, fordi hernede, der kunne jeg egentlig godt tænke mig, at vi laver nogle sten og noget glitter og noget af de der altså de der sjove lysformationer, der kommer, når vandet det ligesom skiller solens lys og stråler, så kommer der sådan nogle sjove i alle mulige retninger. De er bare nemmest at lave, når det her nede det er tørt. Fordi for at det ikke skal flyde ud i alt andet her, så er vi nødt til at give det nogle skarpe kanter. Og det kan jeg ikke gøre, så længe det er så vådt her. Så hver eneste gang jeg sætter en lille dut, så flyder den ud. Og det er fint lige nu her, så det her det kan også give sådan en fornemmelse af nogle små sten. Det er sjovt, det er som om, at den har tænkt sig at lave en bølge her. Der var faktisk ikke meningen, jeg har tænkt mig bare at lave en stille og rolig. Der kommer til at være for meget virvar her i midten her, der driller mig lidt. Og hvis det driller, så må jeg bare nødt til at blive ved med at male på det. Akvareller, de kan altså godt være virkelig drillesyge med at have nogle lange grimme stadier, som jeg kalder dem, hvor det ikke bare, ikke vil, som man vil. Nu må lige prøve at få hæklet de her to ting sammen her. Sådan. Kan du så begynde at ligne lidt her. Jeg tror godt, den kunne tage lidt mere mørk her. Jeg har faktisk fået sat mig sådan, fordi at mit filme- og male-setup er virkelig dårligt. Så på den side, der kan jeg ikke se noget fra mit kamera. Og på den her side, der kan jeg ikke se noget, fordi min lampe, den giver genskin ned i alle fode. Så det er sådan lidt på slumpen. Jeg kan allerede sådan godt fornemme nu, at det godt kunne gå hen og begynde at ligne noget, der har med vand at gøre. Det er jo trods alt en god ting. Fordi akvarel laver noget, hvor man skal blive ved med at male på det. Også selvom man når til noget, hvor man tænker, at det ligner overhovedet ikke. Det er ikke særlig kønt. Bliv ved med at male. Nu tror jeg faktisk, at jeg er nødt til at vente på, at det tørrer lidt. For der er sådan to ting, jeg godt vil have gjort. Heroppe i toppen kunne jeg godt tænke mig at lægge nogle meget mørke striber, der ligesom skal begynde. Altså så vil jeg kigge på de former, der er kommet frem her, der allerede lidt ligner nogle bølger. Og så vil jeg simpelthen understrege dem endnu mere ved at give dem nogle skygger, lidt af det her op, men som er meget mørkere, som understreger, at her er der en bølge, her er der en bølge, her er der en bølge. Fordi det giver noget dybde den vej op i billedet. Og selvom solen kommer heroppe fra, når solen er heroppe i det her hjørne og skyder den her vej ind et eller andet sted, så vil den give skygger. Alt hvad der ligesom kommer op og rammer der og kan tage solen, det giver skygger. Hernede, der kunne jeg til gengæld godt tænke mig, at vi kommer noget tættere på, hvad der kan være nede under vandet. Og en måde man kan, det kan vi nok godt allerede begynde på nu, uden det går helt galt. Jeg kan lige prøve. Det er at fugte op. De bliver godt nok meget, den er stadig meget.
Det jeg forsøger nu her at lave her, det er simpelthen at bruge sådan en dub-teknik til at få fjernet farve i noget, der så kan risikere at blive sten. Men altså, den er godt nok, den tager mere og mere nu, end jeg synes, jeg ville godt have haft, jeg havde lidt skarpere kanter, men jeg tror sgu lige, jeg prøver at fortsætte og se, om det giver noget, fordi det er jo sådan en balancegang, når man maler vand og får lavet det transparent nok, men stadig på en måde, sådan, så det ikke er for tydeligt, fordi der er jo stadig et lag af vand hen over det. Jeg tror lige, vi bruger herovre også. At få lavet sådan lidt sten her, det er jo ikke helt dumt. Altså, grunden til, at jeg ikke retter det her, nu er det jo bare mit papir, der lige fik lavet nogle grene heroppe. Det er fordi, jeg faktisk kan bruge noget af det her, der så opstår. Også selvom det er uheld, så kan jeg faktisk bruge det til at understrege nogle af mine sten her. For lige nu er jeg ikke ved at lave stenene færdige, jeg er simpelthen ved at lave plads til dem. Simpelthen give mig selv en idé om hvor kunne der ligge en sten hen. Det er slet ikke sikkert, at det her det bliver til sten. De er lidt aggressive. Kun lige der, jeg skal have det væk. Og det er simpelthen fordi mit papir det er for vådt. Hvis jeres papir det tørrer her, så er der altså noget nemmere at styre. Jeg kan godt tænke mig, at der også lige kommer lidt... det er altså... Måske jeg bare skal lade være dubben. Måske jeg bare skal bruge penselspidsen til at flytte rundt på... Det kan faktisk godt være, det er smarteste lige her. Fordi hvis jeg har forsøgt dubbe det af, så får jeg taget alt det ved siden af også. Men lige sådan for markeret, at her går vel ikke nogen små sten. Nogle lidt større sten. Nu er jeg igen over, hvor jeg kan se noget som helst. Jeg er stadig genskænden. Lige for... se, så alt det mening, jeg så har fået taget på pelsen her, det kan jeg så sætte af hernede, og så få lavet nogle lidt mørkere sten hernede. Ja. Ikke noget at gå til spilde. Det kan så begynde lige så stille at begynde at forme nogle af de sten, jeg har lavet, der også gerne må få lidt mere tekstur. Vi skal ikke runde den vej. Altså, jeg har lige en kæmpe kamp med min sten, fordi de har jo ligesom en flade, de ligger på, så de skal jo ikke helst ikke bare være fuldstændig kuglerunde. Det var faktisk lidt det. Det er faktisk ikke behov for, de er. Ja. Vi nærmer os. Jeg tænker, man kan så... Det her, det er jo sådan en ting, hvor at jo mere man bliver ved med at sidde og hygge med det, jo mere detaljeret former det på sigt. Så man kan også begynde at tænke på, om jeg have noget tang ind, vil jeg have noget sten ind, skal jeg lave det så tydeligt hernede i bunden, at man kan se de enkelte sten, så ligger et lille søpindsvin og kigger på en. Altså man kan jo egentlig bare fortsætte med det her. Det er også det, jeg synes er lidt sjovt. At det starter ud som sådan meget mudret, og så jo mere man bliver ved med at male, jo flottere kan man få det. Så det handler egentlig mest om, altså man kan også vælge bare at stoppe på et tidspunkt, når man synes, nu er det flot, og efterlade en masse fantasien, hvilket det akvarel virkelig er godt til. Men man kan jo også bare blive ved, efterlade mindre og mindre til fantasien. Og begge dele kan virkelig noget. Og nu har jeg fået lavet sådan en masse sten her, men nu tror jeg bare lige for, hvad jeg skal lige have lagt en streg herinover, der giver bølgeformation. Stadig sådan, så det ikke være alt for tydeligt. Det bliver lige... Så skal vi lige have noget af det væk igen. Og det er jo det her med akvarel, det er altså... Bliv ved, leg med det. Nogle gange opstår der nogle super gode ting, andre gange så er der lige noget, der skal rettes. Og nogle gange så skal man gå lidt med, hvad der kommer af sig selv, og andre gange så skal det lige hjælpes lidt. Og det er sådan en øvelsesting. Jo mere man sidder med det, jo bedre bliver man også til at se, hvor der kan opstå noget, fordi man simpelthen sidder med noget, der lignede det før. Jeg ved ikke, om I kan se, men mit papir, det har jo bølget. Der er jo kommet sådan en ordentlig pukkel her. Der går ned en bølgedal her, op igen, og så en bølgedal hernede. Og det kan man tydeligt se ved, at alt mit farvestof, det kravler ned i dalen, fordi det er dernede, alt mit vand, det ligger. Og det gør det ikke sådan nødvendigvis nemmere at arbejde med, men det giver det egentlig noget meget sjovt. Og altså, jeg overvejer lidt, om jeg bare skal sige, okay, hvis der gerne vil være en bølge der, om vi så ikke bare skal sige, så gør vi det altså også ordentligt. Og så får den simpelthen lige noget hvidt på toppen her. Og så simpelthen understreger, at der er en bølge, der bryder her. Og måden man så gerne kan få sådan en bølge til at bryde på,
det ved jeg ikke, altså nu er jeg jo gammel sejler og elsker at gå ned langs ved vandet, så jeg har jo gået og kigget ret meget på bølger. Men det er lige inden de knækker og bryder, så er det næsten som at få sådan et spejl ind til en anden verden. Så lige herinde under, der kunne jeg godt finde på at være faktisk ret klart, så man næsten kan se ind igennem bølgen. Og det understreger jeg lige ved at putte lidt af min sandfarve ind der. Så man siger, okay, hvis det er det, du gerne vil, så prøver vi at gå den vej. Det var overhovedet ikke det, jeg ville oprindeligt, bare lige sådan til. Men nogle gange, så får papiret lov til at vælge. Det går en fuldstændig anden vej, end det jeg har planlagt, men altså, byt. Det skal også sige sådan noget her som det her. Det er hundesvært at sidde og lave, uden enten at sidde ude med nogle bølger, hvor man kan sidde og holde lidt øje med, hvordan ser sådan nogle egentlig ud, eller at have et referencebillede med en lille bølge. Fordi sådan nogle skygger, der er på sådan noget vand her, det er altså lidt svært, også for mig. Så nu må vi lige se, hvor jeg får arbejdet mig hen med det. Imens det der det lige tør her, så vil jeg lige bruge noget tid på lige at få lavet nogle af mine småsten lidt tydeligere. Og det gør man simpelthen ved at putte lidt mørkere kant rundt om den. Og det kan godt være, at jeg kommer til at gøre det her mange gange. Og lave det mørkere og mørkere. Men det er også fordi, så på sigt, så er der nogle af stenene, der ligesom vil noget og træder ud helt af sig selv. Men nogle gange, så skal man lige give det lidt tid til at finde ud af, hvad er det for nogle af dem, og hvor ligger de egentlig henne, og virker det? Virker det, at der lige pludselig kommer sådan en mørk streg her, og der ikke er nogen sten hernede? Lige på her. Jeg glæder mig jo godt have nogle lidt mindre sten, men det er ligesom om, at min pensel i dag kun kan finde ud af at lave store sten. Så må det være. Det er en dårlig badestrand der. Lige så stille sådan. Man kan næsten ikke se dem, jeg laver nu her, men jeg laver dem alligevel. Simpelthen den årsag, at det kan være, at jeg kan bruge det senere. Det kan nogle gange være, når sådan noget her det tørrer op, at så kan man se noget i det, man ikke kunne se før. Og det er meget muligt, det sker. Det er også meget muligt, det ikke sker. Nå, det her det bliver simpelthen ved med at drille mig. Og grunden til, at jeg ikke piller så meget ved det, det er simpelthen nogle gange, så er jeg nødt til lige at vente på, at det tørrer, før jeg kan se, hvad der har tænkt sig at ske. Også fordi det tørrer op, og så laver det lige her et optørringskanter. Og det kan både være godt, og det kan være rigtig irriterende. Lige nu, så synes jeg, det rører irriterende. Og den måde, man så gør det op på og bløder det op på, det er simpelthen tilføjet mere vand. Altså, grunden til, at den der kant kom der, det var fordi, det var der ligesom var en zone, der var ved at tørre op. Og så må man sige, okay, det synes jeg ikke, det skal være der, og så må jeg fjerne den zone. Spørgsmålet er, om jeg skal. Lige nu, der har jeg jo en meget, meget stærk kant her. Det bliver sådan en bølgebryderkant. Jeg ved ikke helt, om jeg er tilfreds med det. Jeg synes, den er lige lovligt kraftig. Så kan man simpelthen vælge at duppe den væk. Og det er igen, dit farve, det har lagt sig derhen, hvor der er vand til kant, altså kant. Så der har ligget simpelthen mest vand der, og det er derfor mit farve, der har samlet sig i den der lille bitte streg der. Og så længe det er tørt, så kunne jeg jo bare vælge at duppe det væk. Og så kan jeg se det samme ved at ske nu her. Nu har jeg så trukket min kant herned, og så er det så bare her, at den rammer noget, der er tørre. Og så jeg gider simpelthen ikke, så nu dupper jeg det væk. Jeg siger, du skal ikke ligge der. Vi fjerner lige de der meget stærke optørringskanter. Der ligger lige et par dupper der. Det kunne være, det kunne blive til en. Ja. Jeg ved ikke, det er ikke på vej et sted hen, jeg havde forudset, men lad os prøve alligevel. Det værste, der kan ske, det er, at det går galt. Det er også, i virkeligheden, så er det lige lovligt blær at begynde på sådan noget her, uden at have et referencefoto, der har jeg faktisk ikke. Men det er godt lige at udfordre sig selv lidt, fordi jeg ved, når jeg sidder og der kommer kursister, så kommer der gerne tusindvis af spørgsmål, eller jeg har ikke haft tid til at forberede mig, så det er meget godt at bare kunne nogle ting, uden at skulle tænke for meget over det først. Plus det er sjovt. Så nu begynder jeg at lægge nogle lidt kraftigere kanter på her. Skal jeg finde ud af, hvordan søren jeg billeder den der bølge sammen med, der lige pludselig har lyst til at komme en bølge. Fordi grunden til, at der kommer en bølge, det er jo fordi, at sandbunden nedenunder, den ligesom begynder at gå opad, sådan, så bølgen den bliver presset i en bestemt retning. Jeg mener om lige her, der kan jeg faktisk ikke huske, hvordan sådan noget det bør se ud. Så jeg tror, det er noget med at forsøge forsigtigt.
Så jeg starter bagfra her. Det synes jeg virker mest sikkert. Bum bum. Så ja, jeg kan godt lige at give sådan en undersiden af nogle af dem, der allerede er der. Fordi hvis der solen kommer oppefra, så vil de også blive mørkere, jo længere nede de er. Og jeg kan ligesom understrege ved bare at give dem noget på undersiden. Ja. Kan noget, det arbejder sig i en eller anden retning. Spørgsmålet er, jeg tror nu kan vi godt begynde at lave de her skygger lidt tykkere. Ligesom for at understrege, nu kommer vi tættere ind på land. Min oprindelige plan var faktisk, at der skulle være sådan en gradient den vej fra, men så fik jeg lagt en eller anden bølge her i midten. Og den arbejder ligesom lidt imod den tanke. Nu må vi se, hvad vi finder på her. Ja. Jeg skal nok lige tænke lidt over det her. Så man kan begynde at arbejde lidt skygger ind i det her. At det er så lige så stille. Der er med at noget, der går sådan lidt opad den vej der. Jeg understreger det. Der kommer noget vand, der bliver suget den vej op, og jeg er skubbet fra den anden side, så der får... Vi skal lige have lidt top på her. Det gør vi simpelthen ved at lige understrege, okay, der er en bølge, den er ved at knække. Den er ganske god gang med at knække herover. Der er den faktisk ved at være knækket fuldstændig ned her. Der er den stadig ved at køre op af at samle kræfter til sig til at vælte forover. Ja. Jeg fortryder mit blærevalg lige nu. Det kunne virkelig have været rart at vide, hvad der var, jeg lavede. Men ja, jeg skal lige prøve at se. Nogle gange her, det jeg sådan sidder og leger med nu her, der er simpelthen prøve at se, okay, hvad har jeg allerede i maleriet? Og hvis man kigger efter, så har jeg, at den simpelthen lyser her, end den er heroppe. Lyser der, end den er her. Og det kan man nogle gange altså lege med ved ligesom at understrege det lidt ekstra ved at lave en skillelinje mellem de to, hvor man siger, hov, nu kan jeg godt se det. At der er noget, der sådan er forskelligt der, fordi det giver allerede væsentligt stærkere kontraster i det, der understreger, at der sker noget. Så lige nu her, der er det bare hygge arbejde med, hvordan jeg mener at huske. Altså, nu har jeg faktisk en ret tør pensel, der giver de her sådan lidt sjove, altså det giver næsten som blyantstreger. Jeg nærmest sådan krasser det henover. Det er slet ikke det der bløde, fine touch længere. Nu er det mere sådan en lidt aggressiv, vil noget. Se, den er meget mørk her, og det betyder, at jeg også gerne vil have lavet en mørkere kant her. Jeg tænker også, at der burde være noget lidt mere mørkt her, hvor den er. Skal jeg blande lidt mere. Herovre, hvor den er knækket, der må den godt lige få lidt mere mørke hernede under. Der er den på vej ned. Og herover der er den på vej op. Og så tænker jeg, så kunne det godt være, at den skulle være heroppe i stedet for. At det er herude, vi arbejder. Det er altså ret svært. Jeg tænker her, om jeg kan... Jeg har mit papir stadig dejligt vådt dernede i dalen. Der tør det godt nok ikke nær så hurtigt som alle de andre gode steder her. Simpelthen se, om jeg kan få trukket noget. Hvis jeg lægger mærke til, så har jeg indtil videre brugt 3 farver til det her. Brugt den her dejlige sådan sort-blå. Jeg har brugt den der sandfarve, så brugte jeg også en lidt anden farve brun hernede. Den er sådan nærmest forsvundet, men tanken var der, og det er også udmærket fint. Her der gælder det om, det kan godt være, at dine sten er mørke, men det er ikke stenene, du maler. Du maler det udenom stenene. Du maler tomrummene mellem stenene, for det er i virkeligheden der alt skyggen er. Så det er der, du får din kontrast. Det er ved at få malet tomrummene rundt omkring stenene. Sådan der. Det kommer til at tage tid at male lige sten, tror jeg. Det er simpelthen bare at arbejde sig lidt derhen af. Så okay, nu gider jeg ikke mere. Så laver vi lige et eller andet til at bryde det op. Ja. Ja, farve.
fortsætter lille her, der kan jeg egentlig også godt lide, ja. Jeg kan egentlig også godt lide det fedt, og sådan lidt ud over af, så skal jeg lige se, om jeg kan redde på en eller anden måde. Simpelthen sidder hygge lave lidt småsten her. Og det er jo ikke at tegne det sådan helt fast til at starte med. Det er mere sådan at give ens hjerne ideen om, at der er et eller andet, der er på vej her, og noget vokser frem. Altså det går forholdsvis hurtigt, altså man bare lader penslen arbejde i buer herinde af. Men jeg kigger hele tiden på, hvad er der allerede eksisterende? Er der noget af det, der kan bruges, som har en farvevariation for resten? Fordi hvis man kan få fanget de der farvevariationer, lidt ligesom vi havde heroppe med den der, der var der meget tydeligt. Hvis man kan få fanget dem ind, så bliver det bedre og bedre hernede. Jeg tror ikke, nu er man ikke længere i tvivl om, at det skal forestille vand, det her. Det er jo sådan set meget godt. Spørgsmålet er så, at nu når vi jo til noget af det, der er lidt svært. Det der med at rent faktisk at få givet det sidste liv. Og der er flere måder at gribe det an på, så nu sidder jeg lige og tænker lidt højt, fordi det der med liv, det er jo i virkeligheden lys. Det er jo lyset, der bestemmer, hvor livagtigt man tror på det her. Jeg kunne egentlig godt tænke mig her, lige når de er ved at bryde her, så plejer de faktisk at være meget lyse lige der. Ligesom jeg kan gøre det her uden at stadig lige lidt våd til at lave den leg. Men prøv at se, nu fjernede jeg lige lidt mere lys der, og det var sgu nok for meget. Men det understreger simpelthen, at der kommer lys ind her bagfra. Og det har jeg tænkt mig at understrege endnu mere, ved at give det nogle små nister i vandet til sidst. Se om jeg kan. Det jeg forsøger nu her, der var altså at fjerne lidt farve. Og det går sjældent specielt godt. Men det man gør, det er, at man maler med fuldstændig rent vand. Og prøver ligesom at få aktiveret den farve, der er. Og så burde man nok snart tage lidt mere rent stykke papir, for det ikke går galt det her. Men at så prøve at få dubbet det af. Prøv at se, det virkede næsten ikke, vel? Havde jeg vidst fra start, at der skulle være en bølge der, så havde jeg nok ikke lagt helt så meget farve på, fordi det er altid nemmere at putte farve på, end det er at tage det af igen. Jeg kunne faktisk, nu tror jeg har faktisk arbejdet med sådan en ret stor pensel her. Ikke jordens bedste pensel, den har lavet sådan en bule herude inden, men jeg har faktisk ikke noget mod det, fordi det giver sådan, at jeg har mulighed for lige at tegne lidt præcis med enden derude. Men nu tror jeg har over til sådan en, faktisk min yndlingsstørrelse pensel, sådan en størrelse, nej, det er en størrelse 4. Faktisk størrelse 2, der er min yndlings. Men det er simpelthen fordi, at med den, så bliver det lidt nemmere. Nu er vi nået til det stadie, hvor at det handler om at lige hygge lidt mere. Altså nu er vi nået derover, hvor at nu begynder vi at se, om vi ikke kan give det nogle små konturer heroppe, sådan så man får fornemmelsen af, at man kigger igennem på en stenbund herinde også. Det er simpelthen, der er mange forskellige mennesker, ikke? Som jeg har altid elsket at gå og lede efter forsteninger. Og det gør, at stenstrande i min optik er væsentligt mere interessante end sandstrande. Så det er nok også derfor, jeg synes, det er sjovt at sidde med sten ind i det her. Havde det været en sandstrand, så havde jeg selvfølgelig ikke skulle male noget derinde. Jo. Jeg maler med meget, meget lidt farve her, og det er fordi, hvis jeg giver det for meget farve, så bliver det simpelthen bare for tydeligt in your face, og det skal det ikke være, for vi ser jo, hvad der er om bag alt det her. Det er jo i virkeligheden bare en masse vand. En masse vand, der bliver trukket baglands, og man ser det jo netop igennem et slør af vand. Så jeg prøver også, det kan nemt gå galt det her, skal lige siges, fordi man har lyst til at bare sætte en masse streger, for ligesom at understrege vandet, det bliver suget ind af heroppe. Pas på, det er næsten bedre med for lidt end for meget. Det er simpelthen kun for lige at give en idé om, at noget er på vej op. Start meget langsomt, ellers så går det galt. Nu vil jeg også tage den her. Nu har jeg simpelthen næsten den her sortblå her, men jeg har trukket den så meget op, at den nærmest bare er sort. Og den bruger jeg til at highlighte nogle af de ting, jeg allerede havde lavet heroppe i forvejen. Fordi det simpelthen bare giver det mere dybde. Så jeg maler, altså når man maler her, så gælder det hele tiden, når man tænker, hvor var det, man tænkte, at solen den skulle komme fra. Fordi man maler skyggerne på den modsatte side af der, hvor solen kommer fra. Så her der kommer solen rimelig meget ned fra oven, hvilket vil sige, at det der er længst oppe, er mere lyst, end det der er længere nede. Så her der er det undersiden, vi ligesom giver en lille hjælpende hånd. Og man kan tage nogle af dem her, der ikke er så tydelige også. De får bare en lidt tyndere streg.
Hvor de her meget mørke områder her, jeg tror de er så mørke, der kan man slet ikke se det. Men hernede, der får de jo sådan lidt tykkere streg, de mørke områder. Altså en tykkere streg. Hvor har vi en af de gode tynde. Sådan noget som det her op, det vil få en meget, meget tynd streg. Jeg ryster på hånden i dag. Det tager vand heldigvis ikke skade af. Ja. Jo, nu synes jeg, det begynder at ligne noget. Nu tager jeg lige et nyt stykke papir, fordi det der med at sidde og smætte det samme stykke farve rundt på ens papir, det er ikke super smart. Jeg kan lige se, jeg synes, fordi jeg har det så mørkt herovre, så herovre, hvor den også er knækket, og hvor der netop så er meget vand, som solen skal trænge igennem, der må den altså godt lige få lidt mere, kontrast. Fordi at lege med akvarel, det er egentlig bare at finde ud af, hvor er solen henne, og hvor er der ikke sol. Det er simpelthen lys og skyggeleg det hele. Det er også derfor, jeg så godt kan lide det, tror jeg. Det handler nemlig om, at man skal øve sig i, hvad man rent faktisk ser. Det handler ikke om, at man ved, fordi mange ved jo rigtig meget, man ved at træ går op, og så har det nogle grene og sådan noget. Men rent faktisk at male det, man ser, og ikke det, man bare ved, er sådan. Og egentlig det der er den store sådan leg i meget af det her. Jeg tror lige, vi prøver at lægge et par enkelte tynde streger her også. For lige at understrege lidt vand. Ja. Og min søde dejlige mand Morten, han har inviteret mig ud at spise her senere, så jeg har ikke så god tid. Så nu tror jeg, at altså sådan noget her, det bliver pænere, jo længere tid jeg sidder med det. Det er sådan næsten sådan en naturlov med en akvarel. Det skal igennem sådan nogle stadier, hvor man tænker, det bliver aldrig godt. Og så begynder det ligesom at samle sig, og så på et eller andet tidspunkt, så er det altså sådan en meget god idé lige at stoppe. Men nu tror jeg simpelthen, jeg vil gøre det, at jeg vil tage den her pensel her, den har jeg nu gjort våd. Jeg har også lige duppet den af, så den ikke er specielt våd. Det må ikke sådan være løbende i vand, der må ikke sådan sidde en perler på den. Fordi nu tror jeg, at jeg skal se, om jeg kan få det her til at virke. Og den teknik, jeg skal bruge nu her, den er klart nemmest, hvis der er en masse farve på ens papir. Så jeg er faktisk ikke sikker på, at den vil virke nu her. Men så har jeg heldigvis flere tricks i ærmet, hvis det ikke virker. Men her begynder jeg simpelthen at opfugte små streger. Og se om jeg kunne få det hvide. Det kan jeg ikke. Havde jeg gjort det op i det her mørkt noget her, så havde jeg helt sikkert fået en fin, tydelig hvid streg. Det gjorde jeg ikke. Nu prøver vi noget andet. Nu er jeg lige over her ved siden i min malerbakke. Og gør noget, som jeg stort set aldrig bruger farven hvid. Det er faktisk løgn. Jeg bruger faktisk hvid til mange ting. Den har en god struktur. Den kan hjælpe med. Problemet er, at meget tit, når man maler med hvid, så tænker jeg, det bliver pisseflot. Og så tør den op. Og så er det som forsvundet som dug for solen. Altså, alle ens fine streger, der ligesom viser, hvor man godt kunne tænke sig, at der lå nogle solstrøber, de forsvinder. Og nu viser jeg det her, fordi jeg er fuldstændig overbevist om, at det her det også forsvinder. Men det er simpelthen bare for at vise, at jeg kunne godt tænke mig, at der lå sådan nogle solstreg fornede. Jeg tror, at det jeg skal bruge lige nu, for rent faktisk at få lavet noget på det her papir, der holder, skal vi til at øve lidt vold. Vi har fået fat i sådan en her. En skapel. Fra mine gode gamle dage som biolog. Jeg brugte den af dissekerede svampe og laver. Og det jeg var ret god til. Man kan altså også bare bruge en meget spids saks, hvis man har det. Og det man gør nu her, det er vitterligt vold på papiret. Man skal lige tænke lidt over, hvad det er, man har gang i. Men det har det altså med at blive godt. Og nu prøver vi lige heroppe i gang, hvor jeg sådan tænker, nu prøver vi lige at lave nogle af de der nister til at starte med. Altså, jeg skraver simpelthen bare lige det øverste lag af papiret. Og så kan jeg lige finde ud af, hvor jeg synes, at solen skal komme fra. Jeg tror, den skal komme derfra. Så kan man. Der er forskellige måder at lave det på. Nu gør jeg det med den her. Og prøv at se, det kræver altså lige, at man får noget snuller her, man skal have væk bagefter. Det der snuller her. Det er faktisk ikke så nemt at flytte. Det er ligesom en måde at gøre det på. Man kan også sige, at okay, vi laver lige nogle flere af de her dutter. Og så sige, men de der lysglimt, der kommer ud fra siden og sådan noget, de burde måske heller ikke være helt lige så store. Hvor vil de ligge på oversiden eller på undersiden af sådan en her? De vil ligge op på oversiden, det der kommer sol. Så vi laver lige nogle dutterhisten her. De ligger også bare sådan ude midt i det hele. Ligger her.
Og jo tættere det kommer på, jo større er de sgu nok. Fordi sådan har de fleste ting med at være det. Jo tættere du er på, jo større ser det ud. Ja, de der. Ja. Er jo lidt i forskellige størrelser. Men så er det nogenlunde for sådan at have en idé om, hvor kommer din sol fra, og så få dem til at ligge sådan nogenlunde inden for det område. Så ligesom forestil dig, der kommer en solstribe ind, og så prøver at få dem til at ligge nogenlunde sådan, hvor den vil ramme. Og det sjove er, at de her, de skal ligge tæt og spredt, og altså det der med at få lagt dem, vores hjerner kan godt lide at lægge sådan noget med sådan en rimelig symmetrisk afstand. Det har naturen med at være ganske ligeglad med. Så hvis det skal komme til at se nogenlunde rigtigt ud, så er man simpelthen nødt til at gøre det hulter til bulter. Jeg vil så lige et andet trick. Nu skal jeg lige have fat i et lille hjælpemiddel her, der ikke er så lille, når den kommer ind under kameraet mere en lineal. Og det er fordi, jeg nu tænker, at nu har jeg sådan... Det kloge vil være, at nu har jeg jo allerede lavet en streg her. Så det kloge vil være, at jeg gik herop, og så uden for min papir et eller andet sted, fik sat en streg i samme længde som den her. Fordi så ville jeg have et startpunkt, hvor jeg sådan kunne vippe linealen ud for det startpunkt deroppe, og sørge for, at de alle sammen ligesom havde samme punktkilde, som så ville være min sol. Men så skulle jeg lidt langt væk i dag. Sådan helt op på den side bordet. Det jeg gjorde nu her, der var jeg malet med fuldstændig ren vand op langs med min lineal. Og så kan jeg begynde at dubbe den af. Og så begynder jeg simpelthen at gøre med nogle stykker af dem her. Og de skal så... Ja, det er altså ikke super nemt. De skulle helst ramme i samme retning. Ellers så ser det altså mærkeligt ud. Simpelthen fugter dem op. Og ligesom sørge for, at der lige kommer sådan en lille glimt i nogle af dem. Og så kender jeg fra mig selv, at det man i virkeligheden har lyst til, det er, at man har lyst til at lave sådan en som... Nu laver vi en her. Man har lyst til at lave stjerner på dem alle sammen. Men det er faktisk bedre at udvikle sådan en enkelt, hvor man siger, okay, du er en større blink end de andre. Du får lov til at blive en flot stjerne. Kan vi lave en den vej så? En, der går helt modsat af, hvad man ellers tænker. Vi dubber af. Så jeg fik ramt rigtigt. Det var ikke særlig tydeligt, at jeg fik lavet den. Den får ind til den der side også. Vi skal lige sørge for, at det er jo det akvarelmaling er. Det er jo i virkeligheden bare maling, man kan aktivere igen med vand. Så man skal lige sørge for, at man får aktiveret det ordentligt nok. Altså, så begynder det allerede at give lidt nister i vores, hvad hedder det? Jeg vil se, om jeg lige kan få fanget en til her også. Jeg tror lige, jeg skal have givet dem. Det gælder om at lave nok af de her til det. Prøv at se, det ser ikke godt ud. Nu fik jeg lavet den i en forkert retning af dem, der var ved siden af den. Jeg har simpelthen ikke ned og prøve at rette det. Sådan så de går i nogenlunde samme retning. For så ser det mærkeligt ud. Men man skal ikke gøre det på dem alle sammen. Det gælder om ligesom at få fundet sådan en eller anden kylden middelvej, hvor man får taget på nogle af dem. Nu vil jeg prøve sådan her, specielt hernede i denne her ende, vil jeg se, om jeg ikke kan få græsset mig nogle gange, så jeg så kan give en anden farve. Fordi jeg tror, det der med at male med hvid på her, det går ikke så godt for mig. Og det her, det skal forestille, det er simpelthen sol, der kommer vandrende hen over ens ting. Og det her med at sidde og volde i papir, som det, jeg ved ikke lige, hvor professionelt det er, men det er jo lige det, der kommer til i dag, fordi det er altså nemmere at fjerne maling, når man har meget maling på. Og selvom det ser mørkt ud her, så er der i virkeligheden, altså de her områder heroppe, der vil det være super nemt bare at fugte af, og så dubbe det væk. Men hernede, der er der faktisk ikke så meget maling, fordi der er faktisk ret mange lyse områder. Så hvis jeg enten maler med hvid ovenpå, det kan jeg se, det forsøgte jeg her, man kan godt sådan ane det, men det giver slet ikke den der hvide vej der, som jeg gerne vil have. Og jeg tænker lidt, når jeg har lavet de her, så tror jeg også, at jeg maler dem over en gang til. Sådan så de får lidt mere sådan... Jeg kan godt lide, at de her hvide pletter, der ligesom skal give blink på vandet, at det rent faktisk er det mest hvide, der er på papiret. At det her nede, de stadig sådan, bare er sand og sten, der bliver ramt af sol. Så det vil jeg simpelthen give lidt andre. Jeg tror bare, de skal have lidt sandfarve, fordi så får de sådan det der
Det er lys, det er solstriber, det er man ikke i tvivl om, men ja, prøv at se det, altså. Men ikke helt i tvivl, om at det begynder at blive noget solstrejf. Det er sådan en underlig ting det her, fordi det er sådan lidt på må og få. Altså det er sådan lidt svært at forklare det. Hvis man skal have referencebillede på det her, så prøv at søge på hajer eller valer. Fordi der er ret mange billeder af dem, hvor de netop har det her lysbillede over ryggen, når folk tager billeder af dem. Det er ligesom der, jeg har øvet mig lidt i at kigge på. Fordi det er sådan et fuldstændig virvarsmønster, der ikke rigtig sådan egentlig lader til at være sådan den store symmetri. Eller der er overhovedet ingen symmetri i den. Så det gælder om at tillære sig, hvordan man kan male sådan noget her, hvor det så stadig bliver noget der ligner det skal. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig at have nogle hvide nogle heroppe af også. Hvad vi skulle lave et lille kryds her. Bare for at være sikker på, at alle ved, hvad det skal ligne. Jeg tror, jeg vil lave flere af den her vej. Ved det. Jeg sidder lige og overvejer, om jeg vil lave mange hvide pletter heroppe af, så man ikke er i tvivl om, at solen kommer. Eller om jeg vil flytte fokus endnu mere herned. Jeg tror man faktisk måske vil flytte nogle flere herned af. Og igen, fuldstændig random, hvor jeg lægger dem hen. Nogle skal ligge tæt. Nogle skal være store, nogle skal være små. Nogle skal ligge fuldstændig for sig selv, andre skal og gerne sådan i forbindelse med noget mørkt, fordi så får de altså meget mere at skulle have sagt. Hvis de ligger i forbindelse med noget mørkt, så kan man meget bedre se dem. Så vil de noget mere. Jeg tænker lidt, at den også lige skal have en skin. Jeg siger, tiden løber fra mig, så jeg tror faktisk ikke, jeg når så meget mere på det her. Men man kan da godt se, at det er blevet vand. Og vi har prøvet at lege med en masse sjove teknikker. Så, vi mangler lige noget her. Vi mangler lige at få... Nu er jeg lige ved at lave sådan lidt meget stille sandfarve, skulle jeg til at sige. Når jeg mener stille, så mener jeg, at den ikke er så kraftig i farven. Fordi det er altid nemmere at lægge på. Men jeg tror lige, at jeg overdynger dem her med en lidt anden farve. Sådan så de ikke konkurrerer med mine nister op i... det går altså. Det er jo, jeg maler jo bare lidt på morfo også. Det er jo ikke... Det er ikke fordi, det skal være sådan helt raketvidenskab, men de er der stadig. Og de giver stadig en masse leg hernede. Man kan også sådan begynde at, hvis man havde lyst, så kunne man også sagtens begynde at smide noget mørkt ned hernede, og begynde at lave noget blæretang eller sådan noget. Der vil jeg så sige, hvis man forsøger med det og tænker, det bliver ikke særlig pænt, så lad være at prøve at redde det. Igen, det er sjældent, det lykkes med at redde det. Den bedste måde at komme igennem, hvis man er kommet til at lave et eller andet, man fortryder på et akvarel, det er at lave mere af den samme fejl. Simpelthen sørge for, at den går igen flere steder på papiret, fordi så ser det ud, som om det er meningen. Jo. Ja, det bliver overhovedet ikke det her, jeg regner med, men altså, den bliver nok meget sød. Nå, jeg håber, I får noget ud af det her. Det er ikke til begyndere. Det er sådan en lidt avanceret en. Nu vil jeg se, om jeg kan få det her seje tape af, jeg fik. Jeg skulle finde noget mere af det. Det er faktisk ret sjovt. Normalt så er jeg jo så doven, at jeg bare sætter mig som et par blyantstreger. Men så får man ikke de her prøver lige at se. Hold op, nu ser det bare vildt flot ud, hva'? Altså, hvis man kunne finde ud af at holde sig inden for stregerne. Men altså... Og ingen der sagde, at det skulle være perfekt. Men den er da blevet sød. Der er man da ikke i tvivl om, hvad det er for en. Nu kan jeg lige skulle skrive under på den. Som sådan en sidste lille... Vi ser om jeg kan det med sådan en fed pensel her. Jeg lød tør for små pensler. Sidste gang, det plejer altid at være min nummer 2 pensel, jeg lød tør for. Så sidste gang jeg var ude og købe, så købte jeg en masse af dem. Og tænkte, det skal ikke forhindre mig noget nu. Og så er jeg selvfølgelig lød tør for dem, der er endnu mindre. Fordi der går trods alt. Når de begynder at blive brugt, så laver de sådan, jeg ved ikke, om man kan se det, om de har sådan en spids, sådan lille grå ude for enden. Og det er egentlig sådan en tegn på, at de er ved at være brugt, men jeg synes, det er mega fedt, fordi så kan jeg lige bruge dem lidt længere til at lave de her lidt mere fine. Så.
Der er simpelthen for meget farve på den endnu, derfor er jeg svært ved at styre det. Eller, nej, ikke for meget farve, der er for meget vand. Så! Men det lykkedes alligevel. Så det er en måde at lave vand på. Der findes tusindvis af måder at lave vand på. Så hvis man sidder og skal med på mit kursus, tænker jeg, nu har jeg lært det hele. Det har I ikke. Der er så mange måder at lave vand på. Også det her med at få det transparent, så man kan se igennem det. Få det bevægelse i det. Få det lavet stille. Få det lavet tåget. Få det lavet voldsomt. Få det lavet rart og roligt. Der er virkelig mange teknikker i at lave vand, og det er også derfor, jeg synes, det er ret sjovt. Og så når man begynder at kombinere det med himmel også, sådan så de to ting, de nogle gange spiller sammen, altså hvor det ene spejler sig i den anden, så kommer der også endnu flere lag på, der også kan gøre det rigtig sjovt at sidde og arbejde med. Så jeg glæder mig faktisk rigtig meget til det her. Det skal nok blive super spændende. Jeg håber, I kunne lide det. Hej!